Her har vi en simpel additionsmaskine, lavet på en FPGA. Den fungerer ved, at vi har nogle switches. Assistant Johnny, kan jeg få en 10'er? Johnny klikker nu en 2'er og en 8'er til. Det giver 10 og lægger det ind på det første register. Bum. Der har vi ad, altså 10-tallet. Johnny, vil du lige reset switchen nu? Tak skal du have, Johnny. Vi kunne godt tænke os at lægge 32 til det her 10-tal. Så derfor sætter Johnny switchet til 32. Klik. Og lægger den på det andet register, hvorefter den vil plus til. Dermed får vi 42. Yeah-hoo!